Halløjsa YouTube, og velkommen til den her nye kanal. I dag, der skal vi jo faktisk bare kigge på diverse ting, hvad jeg skal lave i den her på kanalen. Så jeg tænkte bare, vi kunne starte med at tilslutte på en server. Undskyld, hvis jeg puster lidt ind i mikrofonen. Ja, jeg har lidt med at puste for meget ind i mikrofonen, så vi venter bare. Undskyld, hvis det tager lidt lang tid. Nu skal jeg lige huske på tid på. Det glemmer jeg mange gange. Hvis jeg overhovedet kan finde ud af det her. Pis. Jeg har fået en ny mobil, så okay. Måske lidt tidligt, men okay. Hvad kan vi snakke om? Ja, kanalen, det er jo fordi, at jeg ikke ved, hvad jeg skal lave i sommerferien. Og sommerferien, det er jo faktisk nu. Jeg ved ikke helt, om vi har sommerferien nu, men det har jeg i hvert fald. Det vil jeg fandme give dig. Jeg ved ikke helt, hvad der ser det så. Ja. Men i hvert fald, det her det er jo starten på kanalen. Og derfor vil jeg nemlig lave ligesom en kanal, fordi jeg keder mig. Undskyld, jeg fucker lidt op i stemmen. Men jeg vil både lave Minecraft, Saints Row 3, Assassin's Creed 1, CSS og Call of Duty Black Ops 1. Og hvis der så bliver, hvis jeg kan finde ud af det og låne spillet, at så hvad det nu hedder, Call of Duty Modern Warfare 2 og Assassin's Creed 2, ja. Jeg fucker lidt op i stemmen, det ved jeg. Det skal I bare lade være med at tænk på. Og jeg ved, prøver jeg til alle, altså jeg anbefaler alle dem, der keder sig, ikke har sådan noget at lave i sommerferien, og skulle lave en YouTube-kanal. Altså, der er ikke så mange danske YouTube-kanaler, så derfor har jeg prøvet at se, om jeg kan prøve noget. Nu har jeg fundet på for jeg ved ikke engang, jeg kan ikke engang huske. Det ved jeg altså ikke, hvordan. Det må jeg tage. Det må jeg tage senere. Altså, jeg har kvaliteten på høj. Det kan jeg faktisk lige prøve at vise jer. Indstillinger, video, avanceret, høj. Og jeg tænkte bare, at vi kunne bede op mute alle. Ja. Jeg har allerede mute alle, så. Nu er det jo bare med at bede op og hele vejen. Og der kommer helt sikkert nogle nye afsnit, måske i morgen, i overmorgen. Det ved jeg ikke helt, hvornår det bliver. Som sagt, det her det er jo bare en YouTube-kanal, som bare er til for at have det sjovt. Så alle de folk, der er her, de må have det så sjovt, de vil. Altså, for eksempel, hvis der er nogen, der gerne vil have, at jeg spiller på en server inde på CSS eller Minecraft, så giv mig IP'en til den. Så skal jeg nok spille det, og så skal jeg nok give jer et shoutout på jeres YouTube-kanal og alt det. Bare husk, når I sender en besked, så skal jeg lige huske at sige, hvad I vil. For eksempel, der er nogen, der gerne vil have se, hvordan man får fraps. Ej, det kan jeg ikke lige lave. Pisse også. Men for eksempel server, der kan man jo ligesom sige, ej, kan du ikke lige gå ind på vores server, IP'en af det der. Og så skal jeg nok give dig et shoutout, hvem du end er, om det er en han, nej, om det er en dreng eller pige.
Jeg er lidt ligeglad. Men i hvert fald vil jeg gerne give jer et shoutout. Så længe I bare fortæller mig, at jeg kan gå ind på den her server og sige, hvad der er derinde. For eksempel, hvis det nu er en faction eller AVP-server. Eller, hvad er PvP-server? Undskyld. Nu går jeg meget inde på CSS. Men jeg er også AVP-server. I ved, de der Lego-baner der. Undskyld, hvis jeg lægger, eller... min stemme lægger. Fordi at... Jeg er sgu ikke lige den bedste til det her, men det lærer jeg. Jeg ved, jeg begynder at snakke meget med mig selv, og derfor er det også en af betydninger, hvorfor jeg gerne vil lave en YouTube-kanal. Men i hvert fald, det er sådan, det går ud på. Skriv til EP, eller skriv til mig med en Minecraft-server, CSS-server. Alt det, hvad der er server, som jeg har spillet. Som sagt, jeg har ikke Call of Duty Modern Warfare 2 endnu. Jeg har heller ikke Assassin's Creed 2 endnu. Jeg har 1'eren. Men CSS og Minecraft, det er lige det, hvad jeg har sådan rigtigt. Der er Minecraft-server og CSS-server. For eksempel det her. Så det var faktisk alt det, hvad jeg vil sige. Og så ses vi... Ej, jeg er ikke færdig endnu. Ej. Hvad kan vi ellers snakke om? Nå ja, I kan også være med i en video. Nogle gange, så kan det være, at I kan være med i en video. Hvis I nu har Minecraft, og I gerne vil være med på en server. Vis mig en server. Så kan I komme med på Skype. Så kan I snakke om, hvorfor serveren den blev gjort til. Og hvordan man laver en server. Alt. Men i hvert fald, det var faktisk det, hvad jeg vil sige. Så jeg tænker bare, hvorfor ikke lige spille lige hurtigt. Få nogle kills, fordi jeg ligger i nede på nederste. Pisse om, mand. Jeg har faktisk lavet en hel del episoder, men de er altid blevet dårlige, fordi min mikrofon der larmede for meget. I kender det vel nok. Der er en, der blokker. Mads. Han fucking blokker mig. Jeg smadrer ham. Nej. Man smadrer ikke folk. Shit, jeg er dårligt der. Men for eksempel Call of Duty 1 Black Ops 1. Nå, men jeg tror, at det her, det betyder, at det var alt for denne gang. Men jeg vil lige hurtigt sige... Nå, okay, godt. Jeg vil lige hurtigt sige, at... hvad det nu hedder... Call of Duty Black Ops 1, det bliver med zombier kun. Det bliver kun med zombier, hvis det er. Og den betydning med, at jeg synes ikke, at selve historien, det er ikke det bedste. Men Assassin's Creed 1, jeg havde 4, men det... Min computer skulle ikke lige OP til. Så... det er det faktisk en okay fed server. Fed base. Nice nok. Så førte noget så jeg op til. Men i hvert fald, det her, det er en server for Undead.dk på Xnoob. Og den spiller jeg ret tit på, så hvis der er nogen, der gerne vil med ind og spille sammen med mig, imod mig, med mig, lidt lige meget, så kan I da bare join. Men jeg tror, det her, det betyder, at vi siger tak for, at I så med, folkens. Og I må sgu have en rigtig god sommerferie. I må rigtig gerne trykke like. I må også rigtig gerne trykke dislike. I må meget gerne trykke subscribe. Men husk, det skal ikke bare være på grund af mig. Det skal være på grund af, at I vil se det. Så ses vi. Moin.